Først tjekker vi, om der er strøm på. Stop. Så er der stoppet, og her der er strøm på, ikke? Til tændrøret. Så vi skal have den startet her. Og så trykker vi de her to ind, og den her hen, fordi så står den på fuld gas. Og så skal vi tippe den her. Pumpe noget benzin ind. Så er den 5-6-7 gange. Og så rykker vi chokeren op. Så skubber vi den lige 3-4 mm ind her, chokeren. Det gik jo fint. Hvis der nu kom for meget benzin ind i cylinderen, så skal man lige vente et kvarters tid eller sådan noget, så det får damper væk, så den kan starte. Yes. Og vi kører jo med benzin med olie i, og der er 1 deciliter olie, og det måler vi herop til med det her 2-takts olie. Ja. Den er startet. Så er den her A her. Og der er linksgevind, det vil sige, der er venstre gevind, det vil sige, det er modsat af det, man altid plejer. Yes. Ja, det var den så også. Nå. Okay. Så kommer så ind i det her hul her. Stop. Så ind i det her hul her. Inden mellem de to flanker der. Og så strammer vi, og stadigvæk der er linksgevind, det vil sige, at man skal dreje modsat af det, man egentlig plejer. Sådan. Yes. Nå. Se her, der er sådan et hul her. Hvis der er problemer med den her, få den strammet eller få den af, så kan det hjælpe at lige stikke den her ned i det her hul her. Yes. Her der er nogle vigtige tandhjul og sådan noget, som skal have lidt af det her specielle fedt. En gang imellem. Det er en 13-nøgle her, vi har her.
Det lukker op. Hvis vi er heldige, så jeg er så glad for, at jeg har mit affalds. Og det er sådan set bare lige, hvis den har kørt, hvad der svarer til en dag, så er det bare lige sådan en lille klat ind her. Og så er det nok. Så lukker vi. Ja, luk. Nu har den jo været varmet op, så det er nok ikke nødvendigt at tippe den eller rykke shockeren ud. Men det prøver man lige.